Altså, det er jo trist. Der er så mange, der har brug for hjælpen, og her kan man gøre noget, og så sker der ikke dybt. Det skal stå på container, og der skal ikke være nogen tvivl om, hvad ens ting bliver brugt til. Ja, men så tager jeg pænt mit tøj videre til næste indsamlingssted. Radio 24/7. Den originale taleradio.